velkommen. Jeg hedder Christian Schmidt fra Doorware, og i den her serie af videoer om, hvordan du skal spare penge på din IT-budget, er vi nået til emnet at leje versus at eje. Og det, jeg taler om i det her tilfælde, det er softwarelicenser. Så når vi taler om at leje softwarelicenser, så bruger vi det ord, der hedder subscriptions. Og subscription på en licens, det dækker typisk en bestemt tidsperiode, f.eks. et år, og inkluderer selve softwaren og al maintenance, det vil sige, kommer der nye versioner, så er det inkluderet. Det inkluderer typisk også producentens support. Modsætning til en subscription-licens, det er en klassisk ejelicens. Også det, der kaldes en perpetual-licens. Og den består typisk af to dele, en grundafgift for selve softwaren, og så en årlig maintenance, som er inkluderet, eller vedligehold, som er inkluderet det første år, og som man skal betale løbende de andre år. Hvad er fordele og ulemper ved de to? Ja, naturligvis er der jo først og fremmest prisen og fleksibiliteten. Hvis vi kigger på prisen, så er det sådan så, at en perpetual licens, den vil starte med at have en høj pris, og så vil der være et afgift de følgende år af mindre karakter, det vil sige ikke så voldsom indstigning. Hvis vi kigger på en subscription licens eller lejelicens, så vil det være en lille afgift, men en fast afgift alle årene. Og det vil sige, at det er altså en linjer, en ret kurve. De møder hinanden på et eller andet tidspunkt, og ved vores hovedproducent Manet Engine vil det typisk være omkring 4-4,5 år, hvor de to kurver mødes. Den store fordel her, det er selvfølgelig, at du starter med en meget mindre udgift. Du har den samme udgift hvert år, og derfor også en langt større fleksibilitet. Det vil sige, hvis du i løbet af de her 4 år, og det er lang tid i vores branche jo, ja, så kan du finde ud af, at du måske ikke vil have det stykke software, eller vil have en større udgave af det, eller en anden udgave af det, ja, så har du ikke ligesom betalt for meget. Du kan bare stoppe med at bruge den efter det år, og så fortsætte med noget andet. Hvorimod en ejerlicens, den hænger du naturligvis på. Der er selvfølgelig også et downfall, om så må sige, ved en subscription, og det er, som ordet antyder, så holder den op med at virke efter en bestemt tidsperiode. Og det vil sige, hvis du har vigtige systemer i virksomheden, som du ikke kan tåle holde op med at virke, så skal du være meget opmærksom på fornyelsen af en subscription, eller også skal du kaste over og bruge en ejlicens, ligesom du muligvis altid har gjort. Men i hvert fald så er der meget store penge at spare initielt, og du vil rent faktisk opdage, at det giver også en langt større fleksibilitet. Vi har tre store leverandører, som understøtter subscriptions. Det er Manage Engine med omkring 30 forskellige produkter til infrastructure management, for eksempel Service Desk og Opmanager og Eventlog Manager og en række andre produkter. Det er vKerner, som har et produkt, der hedder vOps til Virtualization Management. Og så er det vores løsning, der hedder CoreLog, som er en fremragende log management løsning. De har alle sammen subscriptions. Så næste gang du skal ud og kigge på et stykke software, så tænk på, om du skal leje det versus at eje det, og hvilke fordele versus ulemper det rent faktisk giver. Håber det gav dit input til, hvordan du kan spare nogle penge på IT-budgettet. Du er velkommen til at kigge videre på vores hjemmeside www.drawware.dk eller på vores YouTube-kanal www.youtube.com/drawware, hvor der findes mange andre videoer i serien om, hvordan du sparer penge på dit IT-budget. God fornøjelse!